Alperne på horisont vælter for en gang, vand slukker ild igen. Spænder vi os fast til kajakker med bælter og dykker ned på bunden, hvor vi finder et ven. Vi tømmer flasker med ildvand hele. Vi stikker ild til en kylde ind og går rundt med en bund. Kun kan tale onsdag, mærk hjertet på kund. Købte 25 smøger med til fyrtøjet med dem. Og med dem kommer kaffe, flere øl, skud, shots. Det ser godt ud, langt fremme, langt fra blot. Det er stigende delirium. Trykker på min lever for at få lidt ekstra skum. Giver lommelærken frem, jeg tømmer den ned i min mund. Ved at natten ringer insomnia. Åh, tog et blink på troldfingeren. Slingeren op i baren, hvis de andre kipper grineren. Jeg sagde, at jeg skulle være en flot. Hjertet, der stopper og stæpper. Junkie og hæpper, mens kæberne pepper. Har kog på deres læber, mens konerne flæber. Købmændene slæber og dræber. Nej! Måske det gør en lille smule ondt, det der. Prøv at se. What the fuck? Fuck, det er mutant, det der. Fuck, det er vildt. Fuck. Fuck, det var sygt, det der. Ej, må jeg lige se igen. Lad os se. Lad os se. Lad os se. Prøv at se. Alle den buler bare. Det er så galt, og så kommer han bare lige med det samme. Hvad sker der? Jeg skal lige have den ud af kroppen, den her.